Værsgo, Karin. Jo, sig det. Det er vel nok pragtfuldt at opleve det her så mange år efter, at Martinus forlod den fysiske verden. 38 år. Men vi skal lige dobbelt så langt tilbage i tiden til 1944, da jeg som 13-årig hørte om Martinus første gang og begyndte sammen med min mor at komme til foredrag. Hundredvis af foredrag. Vi tog to foredrag om ugen, Martinus om søndag kl. 10 og Gerner Larsen til hverdag. Og så gik der en del år til 53, så kom der en afbrydelse. Der har været store afbrydelser undervejs af familiemæssige og private årsager, civilforsvaret og jeg ved ikke hvad. Så vendte jeg tilbage for halvandet år siden, cirka her til Livets Skole. Og her har jeg vel nok genfundet den atmosfære, den stemning, som der var i gamle dage på Martinus Institut, hvor vi glade hastede ned ad Mariendalsvej til foredrag. Og så skal vi til, jeg har et manuskript, min søn siger, du må for guds skyld ikke læse op med frisk manuskript, det er dødt kedeligt, du skal bare være dig selv til. Jeg kigger lige. Ja. Og hvordan startede det hele? Der er en lille sjov historie. Hver gang man træffer nogle helt nye emner til foredrag, så kommer mange gange de to spørgsmål. Det første, hvor mange år har du kendt Martinus? Og hvordan hørte du om Martinus? Og til det første, der kom en næsten ja, 30-årig mand og, cirka, og spurgte mig om det, og jeg sagde, ja, jeg begyndte at komme her for 75, nej, dengang var det 70 år siden, i 1944, da jeg var 13 år. Tak skal du have, sagde han. Der var min far ikke engang født. Min bedstefar var heller ikke født. Så er der spørgsmål nummer to. Hvordan hørte du Martinus? Der har svaret noget længere. Det var min mors hovedpine, der startede det hele. Hun og jeg havde været især kronisk hovedpine i flere år. Jeg ved ikke, hvorfor hun havde det. Hun havde aldrig nydt alkohol og aldrig røget tobak og noget som helst. Men vi gik med den svære hovedpine. Jeg havde haft et styr som 10 år, hvor jeg var blevet vidstløs i 3 kvarter. Men hvor med alting er, så hørte vi om en healer, Viggo Greve på Nørrebro, som vi opsøgte. Og denne Viggo Greve, han var en af de allerførste frivillige, der var med til at opføre de 7 første sommerhuse i Klint. Men jeg skal lige indskyde, han tog først min mors hovedpine gennem strygninger, flere behandlinger. Nå, så var den væk, og så min, og den var væk. Men under behandlingerne, der sad vi og stirrede lige ind i en væg, og der hang sådan 7-8 symboler, sådan nogle små, fine, nogle i træremmer. Og vi sagde, hvad var dog det? Og vi kunne gå hjem, og han fortalte jo beredeligt, at det var Martinus, og det var sådan og sådan og sådan. Der gik ikke ret lang tid, før vi fulgte sad med ham og hans kone Signe Greve ind til foredrag, og sådan startede det hele. Ja. Og så var det. Nå ja, så var det, at Gerner Larsen, hvor jeg kom i snak med, han havde lagt mærke til den her lille fyr, der for rundt derinde. Jeg var meget lille af vækst indtil jeg blev 16-17 år. Og han sagde en dag til mig, kom lige med ind i min stue. Han boede lige til højre for holdet der, der var en lejlighed. Og der sad hans kone, Inger Gorte. Og så sagde han, ved du hvad, det ville ikke være en god idé, hvis
du modtog noget personlig undervisning af Inger Gorte, af min kone der. Jo, det vil jeg sandelig da gerne. Og så gik jeg der et par år, men allerede da jeg havde været der en gang om ugen i et års tid, så kom Gerne Larsen ind i stuen og sagde, ved du hvad, Martinus og jeg vil gerne invitere dig på sommerferie. Det var i 1946, jeg var 15 år, oppe i Villa Rosenberg i Klint. Ja, det ville jeg da gerne. Og jeg cyklede fra Hellerup og helt op til Klint der, og havde tre parfulde uger, hvor jeg så lærte Martinus rigtig godt at kende. Det foregik på den måde, at ja, der var tegneren, designeren Hans Henning Vitus, som døde ret år. Han var til lige til han lavede kulisser og tegnede, og en af hans venner var den dengang meget kendte skuespiller Preben Uglebjerg, som også kom derop af og til. Men til daglig, der havde vi de tre hovedmåltider, kl. 8, kl. 12, ja, og der var vi fire mennesker samlet, Martinus sad på bordet, og der snakkede vi sandelig ikke om analyser og sådan noget, for han var så sjov og underholdende, og han fortalte vittigheder, og han fortalte små og sjove observationer fra det daglige liv og sådan, og Vitus var også en vittig fyr, og der havde han god tid. Vi sad der en halv time, tre kvarter, og resten af tiden så vi ham ikke før om aftenen. Tidligt om morgenen ved 4-5-tiden kunne man høre hans maskine plapper meget flittigt og meget længe. Og så imellem måltiden også, så kørte det løs hele tiden. Og så først om aftenen slappede han af, og lige efter middagen, der gik han sammen med Gerner Larsen en lang tur, de forsvandt de to hver eneste dag. Og det er så der, de har drøftet alle mulige praktiske problemer. Dengang havde de lige købt herregården Klintsø Gård, for eksempel. Så var det. Ja. Og så springer vi lige til. Nå ja, jeg havde klippet en lille artikel ud af Politikken, hvor der stod, den religiøse sekt Cosmos, C-O-S-M-U-S, køber en herregård. Og så sagde Martinus, han grinede, så sagde han, der er ikke et sandt ord i den artikel, ikke engang prisen. Disse journalister, sagde han. Så springer vi til et af Gerner Larsens. Sprang jeg noget over. Nå ja. Om Martinus' foredrag har jeg en beretning om en professionel vurdering af selve den måde, Martinus talte på. Historien er denne. Førnævnte Signe Greve havde en veninde, der var operasangerinde Heidi Jørgensen. Jeg kan ikke huske fornavnet. Og hun var postlærerske i Det Kongelige Teater, altså Signe. Og de var blevet veninder, de to. Og min mor kom så med. Og så fik de overtalt hende til at komme med ind og høre det foredrag om Martinus. Og det var vi så inde. Og efter foredraget, så blev jeg meget spændt på, hvad hun nu sagde. Så det var der. Det var smukt, det var pragtfuldt, det var meget dynamisk, det var, jeg kan ikke huske nøjagtige ordene, nu er jeg selv ret i. Men den mand ødelægger sin stemme. Nå, det var jo en savkøbtig udtalelse fra operasangerinde. Han talte ustandigt i tre kvarter uden pauser. Altså pauserne var meget små mellem sætningerne. Ingen pause, ingen vand, ingenting. Og jeg kan så lige fortælle, at jeg overværede hans afskedsforedrag i Klint, hvor han var nøjagtig den samme måde, han talte på. Så der var ikke sket noget med den stemme der. Ikke andet end at han for første gang sad ned i en stol, og han indledte med de sjove, lidt joviale ord.
Jeg er jo en gammel smed, så jeg sidder der. Ja, så er vi lige ved at være derhenne, hvor jeg måske lige vil læse fra en sikkert træ. Ja, vi må alle sammen støtte op om så mange aktiviteter som muligt. Deltage og medvirke i kommende udstillinger rundt om i Danmark, og forhåbentlig snart i vores nabolande. Ja, Sverige er jo allerede rigtig godt med. Jeg håber snart, at vi igen skal opleve Rolf Eldings foredrag her. Et foredrag af ham. For ikke at nævne alle de andre dygtige personer, ingen nævnt, ingen glemt, der har holdt foredrag her. Det har alt sammen været godt. For ved I hvad? Kunsten er jo, at vi alle sammen får noget rigtig godt ud af det, samtidig med, at man kan vække interessen hos helt nye tilhørere, der aldrig har hørt om Martinus før. Af og til, når jeg kommer med et lille indlæg, er jeg yderst bevidst om, at det helst skal være noget, som også nye emner kan forstå lidt af. Andre spørgsmål kan man jo gemme til gruppemøderne. Og jeg er så lykkelig for, at vi lever her og nu. Det er jo en kostelig gave, vi her har fået, men samtidig et ansvar, som forpligter os til at passe og pleje, hæge om den smukke lille plante, skabe gode vækstbetingelser og sunde, solide rødder, så at sige, så den kan vokse sig til et kæmpestort og smukt træ til gavn for hele menneskeheden. Der var lige en lille tilføjelse. Jeg talte lige med Dick Sørensen derude. Husk lige den med samvittigheden. Det var, at Martinus, jeg talte en gang med ham om, hvad skal jeg gøre, og hvad er vigtigt nu? Det er at have en god samvittighed. Det bør man have, når man dør. Ha' en god samvittighed. Og så kom der en hel masse, som jeg ikke kan huske sådan ordret, hvordan man opfører sig over for andre. Ja, det var nok det.